Jeg har lige brugt mit livs dummeste penge. Jeg har købt surstrømning til 400 kroner. Hej derude, mit navn er Kasper Balshøj, og i dag har vi et nyt afsnit af Tårlig Tirsdag. Jeg skal prøve at smage surstrømning, og til at skylle ned med har jeg købt en lille flaske Aalborg Snaps. Så lad os prøve at se på det. Jeg ringede til Tobias Rahim for at få ham med her i dag for at smage på noget surstrømning. Det var lidt svært at få fat på ham, end jeg troede, så vi har i stedet for Tobias Christiansen med. Min gode kammerat her. To meet you. Oh, yes, of course. What a long handshake. Sorry. Velkommen til, folkens. Vi har selvfølgelig gjort klar her på bordet med det hele. Der er glas til noget vand, fordi det bliver altså noget af en omgang. Og så snapsglasset, fordi vi skal jo have noget at skulle fiske med ned. Ned med. Det minder mig lidt om, når man sådan er på et fly. Så har vi det her, det her. Der er udgang derovre. Brækposerne, dem finder jeg under sædet. Brækposerne finder jeg under sædet, og surstrømning, der finder I lige her. Jeg har virkelig lyst til det her. Nej, det har jeg godt nok. Skal vi ikke starte med at hælde noget vand op jo, til os begge to? Det tror jeg, vi er nødt til. Det tror jeg faktisk, at jeg bliver rigtig meget nødt til. Bare lige en kort viewer discretion. Der kan godt forekomme bræk i den her video. Vi lover ingenting. Vi vil næsten garantere, at der kommer bræk. Ja. Uha. Vi har absolut ikke set frem til den her dag. Ja, vi har faktisk frygtet den sådan primært. Snapsen, tager du den? Det gør jeg. Skal vi her? Skal vi starte med? Vi skal jo starte med en, og så skal vi slutte med en. Ja, skal man ikke det? Jo. Det tror jeg, det simpelthen gør. Surstrømning, lad mig fortælle lidt om det her. Surstrømning, det kommer fra Nordsverige. Og det er sådan set langtidsfermenteret fisk i noget olie og hvede. Og deroppe, der ses det som en delikatesse, du bruger til at smøre ud på noget barbecue, og så spiser man det dertil. Og det lugter som en i helvede. Og det gasser også som en i helvede. Og det smager ikke særlig godt, hvis man ikke er til det. Så det bliver lidt spændende at prøve. Ja. Jamen altså, hvis vi lige... Jeg er ikke særlig glad for snaps, men et eller andet sted, så virker det ikke så slemt i dag, på grund af det, jeg ved, vi skal til. Ja. Men... Skål på det. Hold. Fy for helvede. Den er god. Snitaget ind. Rigtig cola med. Ja, en rigtig cola. Det var godt, du sagde det. Så blev vi ikke uvenner i dag. Føj. Jeg ved ikke om... Nu skal du have æren af åben. Den er bødt der. Føj. Ja, jeg kan slet ikke. Jeg er så dårlig til det her. Okay. A small step for... A small step for... Surstrømning. For a man. And a big step for humanity. Fuck det shit. Jeg ved bare, det kommer til at... Åh! Den sagde en vold og kommet ud af. Okay. Ja. Det er ligesom, hvis nu man er nede på sådan en havn, hvor det bare stinker. Ja, nu går hun også. Ej. Nej. Ej, jeg kan ikke. Den skal nok være så stor, den her, det er jo. Jeg er så bange for at få det her på fingrene. Ej, føj. Uha. Du kan godt se, at jeg får åbnet den her. Vi skal være færdige med den her fucking video. Nej, hvor det stinker. Det kan vi ikke, spise, det her. Daddy. Jeg holder bare lige vejr imellem, fordi det er det. Det er virkelig skidt. Uha. Det lugter af bræk. Ja. Og hav. Ej. Ja, jeg sætter lige herovre. Daddy, Bella, kom. Uha. Det lugter altså, som om man har været på all inclusive endnu. Okay, jeg har fået det på fingrene. Jeg har fået det på fingrene.
der lugter ligesom fingrene, når det er, du har været sammen med en den store trunde nede bag os i barn. Kasper, tag nu bare fat i den. Du har fået det på fingrene alligevel. Op med. Okay. Stanken er uhyrelig dårlig. Det er ikke til at være i. Der kommer lige et close-up billede her. Ej, det er godt nok, det er godt, der er lidt vind i dag, vil jeg sige, til gengæld. Det er så den der vej, den går. Det går herhen af. Ja. Ej, det Nej. Fuck, hvor er det her ulækkert, mand. Det lugte ligesom 3 dage på festival. Kom så, 1, 2, 3. Er du klar? Jeg er overhovedet ikke klar. Du skal bare ned med det. Ja. Yeah. Hvad er det, det vi gør? Dink it and sink it. Det skal helt ned. Dink it and sink it. Det skal fucking ikke helt ned. Det er ikke bare spændt. Du bliver så dårlig ud. Okay, skal vi skåle på det? Dink it and sink it. Det er meget salt. Vi skal skål. Ja. Fuck, skål. Det hviler ned i maven. Jeg tror, den svømmer op igen. Ej. Det kan stærkt ikke anbefale. Det smager af lort. Jeg har stadig lidt smagen på leverne. Du skal ikke slikke dig under munden i hvert fald. Min hoved så fyldt med mig. Nu Kasper, jeg er færdig. Jeg tager sig aldrig ja til en video igen. Jeg har virkelig ikke... Hallo, vi skal have nogle vådservietter eller et eller andet. Skal vi slutte den af? Ja, jeg tror... Ja, men det er værste, jeg har brugt penge på nogensinde. Skat, det er forfærdeligt. Ah, det koster 400. Ej, det er fedt for mig. Det er rigtigt. Yeah. Ja, velkommen tilbage og snakke om, hvor ægelt det var, og vi kan kun konkludere, at erhverv, yeah. Det er fucking klamt. Det er. Det stinker som noget, man aldrig har lugtet til før, og det er så ikke. Ja, jamen altså, jeg ved ikke, hvad fanden vi tænkte på. Det var en oplevelse. Det var det. For sig selv. Det var det. Den ligger godt nede i maven nu.
Ja, den svømmer rundt dernede. På nogle af os i hvert fald. Jeg tror, Tobias han... eller jeg slap måske lidt nemmere om ved det. Den var lige ind og vende på tungen, og det var fandme, det var enkelt. Ja, det var sgu lækkert. Ja. Og nu håber jeg ikke, at skraldemanden bliver alt for utilfreds med os. Men, ja, for den skraldespand derude, den lugter sig. Den stinker. Ej, ja. Det var noget, vi har snakket om at prøve længe, og det var faktisk Tobias' idé. Så nu vil jeg gerne... Det er jo sådan en slags mandomsprøve. Det er jo en mandomsprøve. Det er fandme... Eddie, det er ikke noget, jeg vil anbefale nogen at prøve. Find noget andet som en mandomsprøve. Det var min første udgave af Tog i tirsdag. Og det bliver en video, eller det bliver en serie, jeg kommer til at udgive forhåbentlig hver uge, hver tirsdag. Og derudover så skal jeg selvfølgelig bruge noget hjælp til, hvad vi ellers skal lave af skøre ting. Ja, endelig skriv i kommentaren, at nogle gode idéer I har, så skal vi prøve at se, om vi kan få dem lavet til en realitet. Ellers så husk at like og subscribe, og tryk på den der notifikationsklokke, så I får en update, hver gang der kommer en ny video, ikke også? Og hvis der er nogensinde nogen, der tilbyder at spise surstrømning, så bare sig nej. Så sig nej. Okay, hvis der er nogen derude, der siger, hey, skal vi ikke have noget surstrømning eller et eller andet, så siger du bare, du lukker bare bøtten, mand. Og det var alt for nu. Yes. Vi ses. Ses derude. Så slukker du det kamera.